Ah. Ja vel, det er måske mindre godt. Legendarisk ind til en person, du ikke spiller. Ligesom mig i Overwatch. Jeg har faktisk også fundet en anden person, fordi jeg spilte det der Brawl. Så fandt jeg også en anden person, jeg rigtig godt kan lide, som ikke er en Overwatch-karakter. Det er Nova. Ja, men jeg kan bare huske, hvordan at du en dag op på skolen, så sagde du bare, hun er blevet nerfed. Jeg synes stadigvæk, hun er god. Ja, det betyder sgu nok, hun var for god. Jeg prøver. Jeg gider ikke engang prøve. Nå, gaslov. Det var da sjovt. Ham du spiller. Noget magisk. Hallo. Hvor er det legendarisk? Du købte den her. Yes. Hvad fuck er det, du laver? Hey, der er en person. Nej, vent, det var en kopi. Åh, det er ham, du spiller. Jeg synes bare, han er træls. Nice. Okay. Jo, du står stille og kigger på mig dø. Oh shit, der er to tårne. Måske skulle vi gå op til dem. Hvad? Ja. Nå, okay. Okay, jeg går ikke ind der i midten. Det er der, de alle sammen er. Nej, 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 nu er de alle sammen her. Det gider jeg ikke. Og skal ham her bare smadre os, hvordan er? Lille. God fuck. God damn it.
Synes du det? Ja, ja du er også helt alene. Skal jeg komme ned til dig? Ja, præcis. Jeg kan sgu så godt, han bare skrev. Kommer jeg her? Goddammit. Det bliver genialt. Nice. Det er altid godt. Oh. Nej, det gider ikke. Fuck det. Ej, Nova, lad være. Nova, vi er gode venner. Fuck dig. Ja. Jeg kommer. Shit. Okay, jeg lever den anden vej. Jeg tror, det er ironisk. Ah, nu kommer jeg tilbage til dig. Okay, nu gør vi i hvert fald. Soon they shall bask in my glory. Jeg vil. Let's go. Nej, vi skal lige lægge op her. Nå, nice. En over din fag. Vent, det er en kopi. Ja, fuck det. Jeg slår stadig på den, det er fint. Dine hænder. Wow, okay. Det er bare en fra dig. Er det den rigtige? Nej. Nå. Jeg hævder dig ikke. Au. Hvorfor løber de så hurtigt? Goddammit. Ja, hva? Help me. Okay, kom on. Let's go. Strategy.
God damn it. Lige her. Lige her. Der er dejligt. No! Fuck! Og lige pludselig så var der en, og så var der en Nova-kopi, og så var der bare... Og lige pludselig så var der bare tre mennesker. Jeg synes vi er en god start. Play. Smadrer bare din turret, det er også i orden. Jeg synes den næste karakter skal være Torbjørn. Han må ikke løbe, fuck ham. Okay, han må godt løbe. De er alle sammen. No. Au. Nej! Hvordan kan jeg blive set? Hallo? Jeg var i en busk. Og så lige pludselig så er der en Nova-kopi og Nova inden i den. Sneglen. Er det ikke Abifer, eller hvad hedder den? Jo. Altså, jeg har ham også på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men min er han er support. Er han support? Nå, var han med i pakken? Nå, men Ham er jeg også. Jeg overvejede at spille ham, så gik jeg ind og så, at han var very hard. Og så var ej, okay. The Lost Vikings. Yeah. Yep, yep, fucking nugget! Åh, de forsvandt. Nej, vent, de er her stadig. Yeah! Hvem er det, der swatter sådan to robotter, der bliver ved med at få løftet en? Rainer, ja, yeah, okay. Det er bare, de løber hurtigere end, eller bevæger sig hurtigere end, ja. Yeah. Fuck, hvor træls. Måske har jeg ham. Måske har jeg ham ikke. Hey, en af dem er en rigtig. Au. Det bliver snipe.
Ja, men jeg tog bare halvdelen af alt mit liv lige pludselig, så... Og så kom det der Novas super bare med at snipe en. Så, ja, jeg prøvede at løbe væk, det virkede ikke. Lad os stoppe op i spawn og se den. Nå. Fuck ham. Fuck Nova. Fuck Nova. Fuck Nova. Og fuck ham her. Ej, okay. You will rise again. Your enemy is attacking your core. Okay, jeg er død hele 8 gange. Holy shit. My magic flows through. Ja, det er resten af holdet også. Guardians, do not let these mortals approach them. Ja, okay. Ja, det tror jeg også. Fordi det er ham, jeg har problemer med, og så jeg er også Nova. Ej, det er ikke sjovt. Ej, vi fik faktisk temp. Eller var det fordi jeg flækkede de der to stykker, så næsten tre? Yes, man. Åh, jeg hedder Nova. Fuck. Okay, så er hele enemy team her. Åh, jeg hedder det her. Tårn. Ja, okay. The temple sleeps until I choose otherwise. Your core is under attack. Okay. Næh, jeg kigger også på dig. Farvel. Ja. Åh, ja, okay. Hele modstanderholdet der også er nu. Så det er jo bare super. Så dø dog. Mange tak. Your
Det er jo ikke sjovt. Men hvad? Det ved jeg ikke. Vi havde sgu da 53% eller noget. Ja, det var også ham, jeg bare... Ham kunne jeg bare aldrig nok. Jeg stemte på Djav. Nå, jeg vil to med ham her. Okay. En loot chest.